Hej, mit navn er Tasha, og jeg vil være jeres guide gennem Danmarks historie. Vi starter med at smutte tilbage i vikingetiden. I vikingetiden hang samfundet sammen således. Samfundet bestod af en masse stammer, der hver især havde en konge. I vikingetiden betalte man skat til kongen af stammen ved at tage ud på sørøveri, og på den måde kunne de begå en lovlig forbrydelse og samtidig blive almægtigt rige. De misbrugte kongens tilladelse og røvede og hærgede i Danmark. I løbet af vikingetiden får kongerne større magt, men der forblev mere end en. Den ældst bevarede danske kilde, hvor Danmark nævnes i en skriftlig sammenhæng, er den ældste af de 2 Jellingsten, rejst af Gorm den Gamle. En vigtig person, som ændrede noget basalt i Danmarks samfund, var kongen Harald Blåtand. Kongen af Danmark fra år 958 til 986. Han gjorde officielt Danmark kristne i år 965. I den forbindelse opsatte han Jellingstenen til minde om sine forældre og berettede, at han nu har indført kristendommen. Og med denne handling går vi ind i en ny tidsperiode. Ifølge europæisk historie, så var middelalderen en nedgangsperiode i Danmarks historie. Men det var det slet ikke. Tværtimod rummede den intellektuel, åndelig og teknologisk udvikling og omblomstring. Middelalderen siges at være delt i 2. Højmiddelalderen, som startede i år 1050 og sluttede ca. i 1340. Og senmiddelalderen, som startede i 1350 og sluttede i 1536. Højmiddelalderen var præget meget af økonomiske og sociale forskelle blandt jordens ejere og dyrkere, men også af en blomstrende befolkning. I starten af højmiddelalderen var der rigtig mange borgerkrige, især fra 1131 til 57, hvor kong Valdemar den Store endte som sejrherre. Valdemar er især kendt i dag for sit nære forhold til bispen Absalon og deres sammenhold om samfundets videre udvikling. Valdemar gjorde også Absalon til ærkebisp, og den dag i dag regnes Absalon faktisk for at være Københavns grundlægger. 1200-tallet var præget meget af en masse magtkampe mellem de kongelige, hvilket førte til økonomiske problemer, så kongen måtte lige så langsomt sælge ud af Danmark. I 1332 var hele riget overdraget til konditorer, og kongemagten var gået totalt fallit. Så ikke nok med, at danskere skulle adlyde udlandske herrer, så fik de også udlandske mønter. Skiftet mellem høj- og senmiddelalder sker, da det vi kalder den sorte død, nemlig pestepidemien fra 1347 til 52 rammer Europa. Den kostede omkring 40% af danskerne livet. Men ikke nok med det, så kom der flere pestepidemier i starten af senmiddelalderen, og i 1400-tallet var den danske befolkning halveret. Det medførte en markant mangel på arbejdskraft på landet. Efter 8 år uden konge bliver Valdemar allerdag udnævnt som konge, og det lykkedes ham at opbygge en stærk kongemagt. Blandt andet fik han fuldstændig styr på kirken igen, og i 1360 erobrede han Skåne, Halland og Blekinge. Valdemar Atterdag efterlod sig kun 2 døtre, og efter en masse ballade blev det Margrethe den første søn, som skulle overtage efter Valdemar. Men da han døde som 16 år, blev det Margrethe, som skulle herske i stedet for. I 1397 var Margrethe kommet så langt, at hun ville have sin nevø Erik af Pommern kronet til konge over alle 3 riger. Samtidig blev der udarbejdet et fælles forfatningsgrundlag for det, som siden er blevet kaldt for Kalmarunionen. Den gjorde det muligt for en konge eller dronning at herske i både Danmark, Norge og Sverige. Igennem hele middelalderen levede de under samfundet feudal. Det var et gensidigt samfund, som var bygget hierarkisk op, hvor adelige ejede en masse jord, og de havde vasaller, som beskyttede jorden for dem. Under vasalerne var der fæstebønder, som var dem, der gjorde hele arbejdet. Og over dem alle var der selvfølgelig kongen, som bestemte det hele. Kirken havde kæmpe betydning for det danske folk i middelalderen, og især i højmiddelalderen. Det kan man se specielt i kunsten og litteraturen. Kunsten var brugskunst. Det vil sige, at de brugte kunsten til at udtrykke sig med, da de ikke kunne læse. Specielt kirken brugte kunsten til at få sine budskaber om Gud og Jesus ud. De brugte især kalkmalerier. Litteraturen var folkeviser. Da de som sagt ikke kunne læse, så må de synge det i stedet. Og det kan man også mærke deres tro på Gud, men stadig også på det overnaturlige, som de stadig tror på. I folkevisen Harpens Kraft brugte de overnaturlige ting og væsener for de følelser, de har indeni. For eksempel synger de: Opkom den trold fra grunde med herr Vellemands mø i munde. Som vi alle ved, findes der ikke trolde, men der bruger de den til at symbolisere noget, der holder hende tilbage, da hun er bange for at blive gift. Vi læste også folkevisen Herr Morten, hvor det handler meget om samfundet og dens hierarki. I citatet Herr Morten festede jomfru Elisabeth både danis og dydeligt, der fortrød hans fænder, for hun var ikke rig. Her kan man høre, hvor vigtigt det er for dem, at alt bliver som det er, og at en fattig skal blive ved med at være fattig.
Reformationen er overgangen fra katolisme til protestantisme i Nordeuropa. Reformationen går for alvor i gang i 1517, da munken Martin Luther protesterer imod de adledningsbreve, kirken delte ud for at betale en synd. Luther sætter derfor 95 teser op på Slotskirkens dør i Wittenberg for at vise folk, at det de gjorde var forkert. Reformationen kom til Danmark i år 1536 og medbragte protestantismen. Og her begynder renæssancen. Under renæssancen tog kongen i fællesskab med det højadelige embedsråd de formelle beslutninger i regeringsanliggende. Når en ny konge blev valgt, skulle han igennem forhandlinger om en håndfæstning. Det vil sige de betingelser, den nye konge skulle regere på, og de privilegier, han skulle respektere i forhold til adelen. Man kalder også denne periode for adelsvælden. Et vigtigt resultat for reformationen var, at kongen efter nogle kirkepolitiske beslutninger overtog kirkens gods, og nu var godsejer for cirka halvdelen af fæstebønderne i Danmark. Christian 4. er en af de mest kendte konger, og han var en rigtig renæssancekonge. De fleste af Danmarks renæssance kunst og arkitektur er Christian 4. værker. Både Kronborg og Frederiksborg blev bygget med ham på tronen. Når man skal betegne renæssancemennesket, er det et individ, som forfulgte egen drømme og mål med en sikkerhed på eget værd. Man genopdagede glæden ved den antikke kunst og litteratur. Man afviklede det feudale samfund fra middelalderen, langsomt blev det erstattet med det moderne magtstat. Noget af det vigtigste ved renæssancen var udvikling af det sekulære stats- og samfundsopfattelse, der nu virkelig tog fart. Kirken havde hidtil haft monopol på viden om både det verdslige og det åndelige, men det ændres nu. Under enevælden sad kongen på al magten, og adelen spillede ikke længere nogen rolle i styringen af formelle beslutninger af regeringsanliggender. Det danske kongerige bestod nu af Danmark, Norge, Færøerne, Island og Grønland. Slesvig var dermed ikke en del af Danmark, men den danske konge var hertug af dele af det tyske kejserrige. Enevælden ønskede at samle rigerne og landene og skabe en enhedsrige med ens regler. Derfor blev der sat gang i at lave ens beskatninger. Kongen blandede sig også i landsbysamfundet, som i årtier havde haft et fællesskab og samarbejde i hver landsby. Men enevælden satte nye regler op, som gjorde det umuligt, og dette satte gang i udflytninger, som dannede det landsbylandskab, vi kender i dag. På det religiøse område havde Martin Luthers lære været grundlag for bekendelsen og tro siden reformationen. Enevælden ønskede derfor at få indført fælles gudstjenesteordninger. Nu kunne man hver søndag præsterende prise Gud og den enevældige konge. Man var stadig ekstremt troende og anså livet på jorden som en prøvelse, og at det rigtige liv først begyndte i himlen. Men Gud er al lysten for mig og for dem. Far, opdag min sjæl og al verden forglem. Citat fra Thomas Kingos digt Keet of Verden, Kier af himlen fra 1681, som beskriver, hvordan han længes efter at komme op i himlen og glemme livet på jorden. I 1690 skrev den engelske filosof og læge John Locke bogen An Essay Concerning Human Understanding, som satte oplysningstiden i gang. Her blev fornuften sat i fokus, og man prøvede at frisætte mennesket fra traditionerne og den sædvanlige gang af livet. Man begyndte at se med kritiske øjne på omgivelserne. Litteraturen befrier sig mere og mere fra de tidligere traditionelle opgaver som kirke og fyrstetjener. Her bliver også stillet spørgsmålstegn ved, hvorfor man skal følge ordre uden at tænke over vores mening. Det kan man blandt andet se i P.R. Heibergs værk fra 1790, Selskabssang med citatet Ordene hænger man på idioter, hvor han beskriver, at man skal tænke selv og ikke bare følge blindt med. J.F. Struensee var en af de vigtigste personer under enevælden. Han var en tysk læge for Christian den 7., som han havde venskabelige forhold med, og havde dermed meget indflydelse på Danmark. Denne magt skyldes dels forhold til kongen, og dels hans forhold til dronning Caroline Mathilde. Struensee havde en meget radikal opfattelse af oplysningsidéerne, og han arbejdede intens for at reformere samfundet. Dette satte ham som modpart til hoffet og den gamle embedsstand, og de brød sig ikke om hans handlinger. Natten den 16. januar blev han styrtet og henrettet for sit forhold til dronningen, for at have begrebet sig på den enevældige magt, men også til skræk for at sørge for, at ingen turde gøre noget lignende igen. Den ældre enevælde afsluttes med endnu et statskup ved den unge kronprins Frederiks, senere Frederik den 6. overtagelse af magten i 1784 under farens sindssygdom. Og herved begynder den yngre enevælde. Tidsperioden Det yngre enevælde begyndte i 1784.
Samfundet var præget af handel, og København havde dermed en stor rolle. København var den førende by med et indbyggertal på 80.000. I købstadssamfundet var der 2 forskellige grupper af indbyggere. Der var borgere og de andre. For at blive borger skulle man købe et borgerbrev, som skulle anbefales af det lav, man tilhørte. Dette gjorde, at kun 10% af indbyggerne var borgere. Efter reformperioden ender i 1800, begyndte nationalromantikken. Her gik handlen dårligt, fordi Napoleonskrigen i 1804 begyndte. Dette gjorde, at alle neutrale lande ikke måtte færdes i farvandene. De vigtigste danske fragtskibe måtte dermed følges ad med et krigsskib. Senere i 1807 bombarderede England København for at få udryddet den danske flåde. Dette førte til, at den danske handel nærmest gik i stå. Men Danmarks fremtid blev ikke lysere. På grund af Napoleonskrigene voksede militærudgifterne, og staten sendte dermed flere penge i omløb. Dette medførte, at Danmark i januar i 1813 gik statsbankerot. Her blev den danske pengeseddel værdi i forhold til sølv nedskrevet drastisk. Kongen fortsatte med den hårde kurs, og oprettelsen af Nationalbanken i 1818 havde formålet at befæste et sikkert pengevæsen. Napoleonskrigene sluttede i 1814 ved freden i Kiel, hvor Danmark slap billigt ved at overlade Norge til Sverige. Her begyndte nationalromantikken for alvor, hvor man i modgangen ser lyset. Danskerne føler sig danske og får masser af selvtillid. Man skaber et glansbillede af Danmark og sætter menneskesynet op imod det nye gudssyn. Danmarks selvtillid blev for alvor ført til top ved slaget mod Tyskland i 1848. H.C. Andersen havde en stor rolle i romantikken, og i hans novelle Klokken fra 1845 lyder citat sådan her. Hvilken pragt! Havet, det store herlige hav, der vældede sine lange bølger mod kysten, strakte sig ud foran ham, og solen stod som et stort skinnende alter derude, hvor hav og himmel mødtes, alt smittet sammen i glødende farver. Her kan man sagtens høre, hvordan danskerne så sit eget land. Alt var smukt og fantastisk. Danmark ændrede sig markant efter kong Christian den 8. død i 1848. Enevælden blev afløst af grundloven og demokratiet. Inspiration fik man fra den franske revolution i 1789. Den 5. juni 1849 underskrev kong Frederik den 7. Danmarks første grundlov, og skrev senere under på en grundlovgivende forsamling den 5. juni samme år. For at kunne stemme skulle man være ustraffet, selvforsørgende, over 30 år og mand. Det vil sige, at kun 5% af befolkningen kunne stemme. I 1848 skete et folkemøde, hvor folk fra Sverige og Holsten sendte deputation fra Holsten til København om, at Slesvig skulle løsrives fra Danmark og blive en del af det tyske forbund. Men Danmark afviste forslaget. Dette førte til treårskrigen i 1848, som blev Danmarks første nationalitetskrig, fordi Danmark havde svært ved at mobilisere den europæiske opbakning omkring Slesvig. I krigen varede våbenhvilet i 7 måneder. Derefter kom et af de blodigste slag nær Isted, som efterlod 6.800 døde og sårede. I 1851 sluttede treårskrigen, hvorefter Danmark overtog Slesvig til ejderne. Danskernes selvtillid blev svækket efter den anden slesvigske krig, og derefter kom kunstperioden Det moderne gennembrud. Det moderne gennembrud var et oprør mod romantikken. Her blev problemer sat under debat hos de allernederste i samfundet, og mennesket var nu et produkt af naturen og ikke Gud. Litteraturen havde mistet betydning ifølge teoretikeren Georg Brandes, som det citeres i hans forelæsning Immigrantlitteraturen. At en litteratur intet sætter under debat er det samme som, at den er i færd med at tabe al betydning. Folk bryder ud af deres normale tanker omkring Gud og tanker om det paradis. De begynder at finde ud af, hvem de er og hvad de vil. Som der citeres i Ørneflugt, skrevet af Henrik Pontoppidan, for det hjælper alligevel ikke, at man har ligget i et ørneæg, når man er vokset op i en andegård, hvilket fortæller, at det er miljøet, der former ens person. Hvor man i modsætning til romantikken, hvor H.C. Andersen i Den grimme ælling skrev, det gør ikke noget, man er født i en andegård, når man har ligget i et svaneæg. Her er det nemlig stadig arven, der fylder det meste. Pontoppidan sætter altså den tidligere forestilling om miljø og geners påvirkning af os mennesker i fokus ved at skrive en modsætning til et af H.C. Andersens kendte værker, og det er et kendetegn for det moderne gennembrudstankegang. Efter 1900-tallet udformes det samfund, vi ser i dag gennem industrialiseringen og videnskaben, som senere kommer i fokus. Men vores rejse er slut nu, og vi rejser nu tilbage til det 2015, vi kender i dag. Det har været hyggeligt at have jer med rundt i Danmarks historien, og jeg vil håbe, I kigger med næste gang, jeg udforsker danske land. Vi ses!